Maria Savary er balletpædagog ved Savary Academy. Det er et meget stort held for den danske balletverden, at Maria Savary så stadig har været tro mod sin kærlighed til balletten og dansen. Hun blev godt nok nødt til at stoppe som danser ved den kongelige ballet, da hun bare var 17 år. Men efter nogle år som skuespiller og koreograf, oprettede hun i 2014 Savary Academy på Christianshavn. Og dette scenekunstakademi er blevet et af landets væsentligste skoler for seriøse unge, der drømmer om en professionel scenekunstkarriere. Takket være Maria Savarys dygtige pædagogiske blik og hendes meget inspirerende undervisning. Tillykke. Tak.